Velkommen, folkens, til den her video. Her har vi Henry, og lad være med at sige det der grimme lyd, og så har vi Philip, som der skal ramme crossbar. Lad os se, om Philip han kan ramme crossbar. Kom så, Philip. Oj, du er mega tæt på at ramme crossbar. Nu er det Henry, der skal skyde. Ja, så har vi Henry her, som der skyder stivtog. Hvad fanden laver du med han? Stivtog! Kom nu, mand. Sæt bolden lige der, hvor pinden er. Nej, jeg bestemmer selv. Okay, skyd derfra. Du må godt det der. Tæller det også med stolpe? Nej, kun crossbar. Lad os se, om Henry rammer. Han har ramt crossbar, okay. Okay, spurgt, så er det mig. Jeg holder selv og vent her telefonen, imens jeg gør det. Nej, du er fucking dårlig. Philip, han skyder herfra. Som jeg skal også lige gøre med han. Ellen, hold bolden. Hvem vil gerne lige sådan? Okay, lad os se, hvad jeg rammer. Ej, fuck, jeg er lort, folkens. Jeg får vise lige til dans. Ja, men jeg har lavet nogle flere videoer, folkens, ikke? Er det rigtigt, jeg har lavet mange videoer? Jeg har lavet nogle likes fra mine videoer, er det rigtigt? Jeg var så god, ikke? Det var mig. Sport, du har engang en video. Ingen her har en video. Det har jeg. Okay, så er det Philip. Du mener YouTube-kanal. Ja. Okay, lad os se. Det der sted. Jeg kan ikke huske. Tyrkisk et eller andet. Tyrkiet. Kom så. Lad os se, om Philip han rammer. Jeg var tæt på, mand. Så, jeg har spurgt din ged. Nu er det dig. Lige nu er vi i skolen. Folks, lige nu er vi i skolen. Blablabla. Henry, han er bare mega dum. Okay, folkens. Okay, drenge. Vi laver mål til mål. I skal mod hinanden. Okay, og Philip, hvilken mål vil du gerne have? Prøv. Okay, så tager du den der. Nej, det er Philip, han sagde. Philip, han starter med bolden. Og der står 0-0. Okay, lad os se, om Philip han kan ramme i mål. Ja, han skyder. What the fuck, der var tæt på at være mål. Nu er det Henrys tur, han skyder altid stivtog. Så har vi Henry, som vi zoomer ind på. Henry, han er alt for grim. Henry, han skyder. What the fuck, der er ikke mål. Jeg kan tage det, Philip. What, du var tæt på, mand. Ej, Philip, mand. Skyd mit skud. Godt det der redning, mand. Jeg filmer dig. Lad os se, om der er mål. Det var tæt på. Ham der Henry, han er mega dum. Skal kyre. Oh my god, man. Oh my. Og så går vi lige her til Henry. Og Henry, han skyder. What the fuck. Så er det Philip. Han kommer. Wow, han var mega tæt på at score. What, der var tæt på at være selvmål. Oh my god, der var tæt på at være mål der. De her mål, det er selv for dårlige. Der var tæt på at være mål der, folkens. Og så skyder Henry. What the fuck er det, mand? Så kommer Philip, mand. Han er fucking lækker. Han er alt for lækker. Han skyder. What the fuck? Hvis der er nogen, der scorer 2 mål, så skal jeg være mod en af jer, dem der scorer 2 mål. Rolig, bro. Oh my god, du ramte crossbar derfor. Fuck, du er vild. Der står 0-0. Så filmer vi Philip, han skyder. What the heck, skud. Så er det Henrys tur. Wow. Hold din kæft. Ellers er du ude. Philip, han skyder. Du er tæt på. Henry, han går i mok lige nu. Philip. Philip, han vil være rammer. Oh my god, Henry, han går mere i mok. Måske gør han. What the fuck, han vil mere ramme mig. Kom så, Philip. Han skruer. 1-0 står der til Philip. Og så kommer Henry, han er bare mega sindssyg. Han er bare sådan, jeg skal flægte dig. Der var crossbar, mand. Hvad fuck sker der? Nej, der er
Der er ikke mål. Der er kun crossbar. Hold din kæft. Philip, du må ikke ramme. Du må ikke ramme for helvede, mand. Han var ved at ramme mig i kameraet. Der var ikke mål. Jeg kan spurgt, mand. Jeg havde det der. Oh my god, der var tæt på at være mål, folkens. Så skal jeg så skyde Henry, og der var ikke mål. Nej, det er sgu da ikke. Er du dum, men jeg havde den. Så kommer de power! What the fuck? Du var meget tæt på. Philip han skyder. Tæt på. Det er allerede gået 6 minutter. Wait! Er vi her? Hold. Hvad? Vi spiller hold. Nå, så må vi lige ind på hans hoved. Det skal vi lige gøre igen. Henrys hoved, det er alt for lækker. Henry, du skibte den! Fucking over bolden. Fuck dig. Henry, bravo. Kom, du skal selv hente den. Philip, han skal ikke. Og så har vi Henry. Ham skal vi lige zoome ind på. Jeg er ikke Philip skruer lige nu. Ja, jeg spurgte. Ja, jeg spurgte. Se, han smed sine sko deroppe. Før, en gang så var, i dag så var det, at jeg kom til at smide mine sko, så var det så deroppe, mand. Men jeg har fået den tilbage. De der, mand. Kom, Philip, mand. Philip! Klokken. Den er 2 minutter over i 49. Bare kig derop. Jeg går hjem klokken 3. Eller måske 3. Måske. Lad os se, om Henry han får den ned. Pikslikker. Hvor er det dårligt, mand. Du skal kaste langsomt der. Nej, det er min. Nej. Nej, det er ikke din bold. Det er Philip, der starter. Okay, det mål tæller ikke. Det tæller ikke lige nu. Kom så, Philip! Lækre FFG2! Bare lav 1,41. Lav 1,41. Kom nu, please lav 1,41. Okay, der lavede det 1,41, men der var ikke mål. Ja, 1,64 gul. 1,64 gul! Fuck. 1,64 blå. Han laver 1,64 grøn. 1,64 grøn. Wow! Der rammer han crossbar. Eller måske kunne det også være en af det. Hvorfor fuck rammer du min jakke? Eller din egen jakke? Philip er skyder, man! Fuck, han er vild, man! Heller, jeg gider ikke stå her 8 minutter. Der er allerede gået 8 minutter. Hvad? Spil med hvad? Jeg har et lille spørgsmål. Spiller de med selv? Ja. Jeg synes altså ikke, det skal. Jo, selvmål det tæller stadigvæk. Lad Philip han skyde den. Folkens, sådan skal jeg lige. Bare lige. Det klør mega meget. Og så kommer Henry. Han var. What the fuck? Så kommer Philip. Han kommer. Ja, nok fordi jeg ikke har tid til det. Heller, jeg stopper videoen, man, ellers. Hvis I fucking ikke. Den, der vinder, så stopper jeg videoen. Jeg er allerede gået ned 9 minutter. Og jo, 1-0. Og jeg skal have 1 mål mere. Du skal score 2 mål, han skal score 1 mål. Brønne af Philip, han har scoret 1 mål. Det er du ikke. Philip. Du har ramt crossbar. I folk så det ikke, men det var ellers lækkert. Så kommer Henry. Jeg så det faktisk. Ja. 1-1. My lækkert skud det der.
Kom så, Philip, bare lad sådan en loop-agtig, hvis han ikke får på mål, eller hvad. Så kan vi lige se Philips lækre skill. Så skal vi se Henrys skill. Det jeg synes jeg ikke er... Jeg zoomer lige ind på bolden. Nå, det kunne jeg sgu da ikke. Hvor er Henry, mand? Nå godt, de zoom ind på bolden, Philip. Ja, sådan. Ja, sådan, mand. Han er ikke rig, han bor i lejlighed. Ja. Ja, det er allerede godt, men jeg er ikke dum. Brr. Du har jet på. Eller Philip, kom nu. Folkens, vi slutter for i dag.